Kloaksystemet i Danmark kan klare regnvandshændelser, der i gennemsnit sker hver 5. eller 10. år. Men i de seneste år har vi flere gange oplevet både 20-års og endda 100-års hændelser. Problemerne opstår ved 1. Langvarig regn, hvor der falder meget vand over en længere periode. 2. Kraftige skybrud med store mængder regn på kort tid. Den ekstreme regn kan give oversvømmelser i byerne. For at minimere oversvømmelser ved skybrud kan vi bygge bassiner. I områder, hvor regn og spildevand løber i hver deres kloakrør, bygger man ofte åbne bassiner til regnvand. I områder, hvor regn og spildevand er i samme rør, bygger vi indhegnede eller lukkede bassiner. Bassinerne hjælper med at forsinke vandet, til der igen er plads i kloakken og på renseanlægget. Ved langvarig regn bliver kloakken samt åer og vandløb fyldt, og jorden bliver så mættet, at den ikke kan indeholde mere vand. Når det sker, vil regnvandet samle sig i store søer, på veje og i haver. Her kan vi nogle steder minimere risikoen for oversvømmelser ved at lede regnvandet til store lavtliggende områder, hvor det ikke generer nogen. Bassiner og store vådområder er afgørende ved kraftige regnvejrshændelser. Men de kan ikke følge med, når vi bliver ramt af ekstrem regn, der er værre end en 5-10 års hændelse. Faxe Forsyning har ansvar for, at kloaksystemet kan håndtere regnvand, svarende til en 5-10 års hændelse. Ekstrem regn, der overstiger en 5-10 års hændelse, kan derfor give problemer hjemme hos dig. Hvis kloakken er fyldt, kan vandet fra din ejendom ikke løbe væk. Du risikerer, at du ikke kan trække ud i toilettet, eller at vandet står op af gulvafløbet. Det gælder også, selvom du bor i et område, hvor regn og spildevand er adskilt i 2 separate kloakrør. Regnvand kan trænge ind i kloakken gennem utætheder i de offentlige og private kloakrør. Der kan også være fejltilkoblinger, hvor regnvandsrøret på privat grund ved en fejl er tilsluttet spildevandskloakken. Faxe Forsyning arbejder løbende på at tætne og vedligeholde offentlig kloak, men vores arbejde kan ikke stå alene. Opgaven skal vi løse i fællesskab. Du har som grundejer ansvar for at vedligeholde kloakken på din grund og hjælpe med at bortlede eller nedsive regnvand, som falder på din grund. Ved ekstrem regn, hvor vandet samler sig i større søer på vejen og i haven, er det vigtigt, at du ikke leder det i kloakken. Vent på, at vandet selv trænger ned i jorden eller afløbsresten i vejen. Har du kælder, skal du være ekstra opmærksom. Det er dit ansvar at holde kælderen tør. Er skaden sket, skal du kontakte en kloakmester for at finde årsagen og for at udbedre skaden. Husk også at melde det til forsikringen. Her er 4 gode råd til at forebygge oversvømmelser. Rens dine tagrender jævnligt. Begræns fliser og asfalt på grunden, så regnvand kan sive ned i jorden. Anlæg et regnvandsbed i haven, og sørg for, at der er fald på terræn væk fra din bolig. Få en kloakmester til at installere et højvandslukke, der sikrer, at kloakvand ikke kan løbe ind i kælderen. Se mere på faxeforsyning.dk